Jeg mærker, at der er noget, der gerne vil udtrykkes lige nu. Og mit menneskelige selv siger til mig, at jeg skal gå i bad først, at jeg skal tage tøj på, at jeg skal se ordentligt ud. Men jeg mærker, at det er utrolig vigtigt for mig bare at træde frem som mig, når jeg mærker, energien er der. Er simpelthen at se bort fra det fysiske udtryk og bare handle på det, jeg mærker. Så det, der lever i mig i dag, det var noget, jeg oplevede i weekenden. I weekenden, der var jeg på besøg hos en kær gammel ven, som jeg ikke har haft kontakt med i mange år. Og vi havde utrolig mange gode og dybe samtaler. Og i en af de her samtaler, der bruger han udtrykket følelsesmæssig inkontinens. Det er et udtryk, han bruger om de mennesker, som endnu ikke har lært at være med deres følelser. Endnu ikke har lært at tage vare på sårbarheden. Og derfor giver det et helt andet og mere sådan voldsomt og aggressivt udtryk, som jo kan virke overdrevet på udenforstående. Så han bruger det her udtryk, følelsesmæssig inkontinens. Og det jeg mærker, da han bruger ordet, det er, jeg mærker simpelthen den her energi, der rejser sig i mig. Jeg kan bedst beskrive det som sacred rage, altså hellig vrede. Og de ord, der kommer ud af min mund, da jeg hører ham bruge den her sætning, det her udtryk om andre mennesker, det er fucking stop med at dømme andre mennesker. Stop med at putte negative labels på dine medmennesker. Lad nu andre mennesker være i fred. Og det kommer ud med sådan en, virkelig med en energi og en intensitet, der er til at tage at føle på. Jeg tror faktisk nok, han blev en lille smule forskrækket. Og jeg var også selv uforberedt på at mærke en sådan energi og intensitet på baggrund af en enkelt lille sætning. Men det, der går op for mig, det er, at det er simpelthen en del af mit blueprint. Det er noget af det, jeg er her for at give videre, eller noget af det, jeg er her for at inspirere andre mennesker til. Det er, stop nu med at dømme hinanden. Vi er fælles om at være mennesker, på godt og ondt. Hvorfor er det egentlig, at vi har så travlt med at rende rundt og dømme hinanden og putte labels på hinanden, og ofte sådan meget lidt flatterende labels? Hvad er det, der gør, at det er så interessant for os? Hvad er det, der gør, at vi ikke bare kan lade andre mennesker være i fred? Hvad er det, der gør, at vi ikke bare kan opleve andre mennesker i al deres forskellighed, og nøjes med at sige, ja, sådan kan man jo også være menneske. Og jeg siger ikke, at vi skal finde os i hvad som helst, eller at vi skal vælge at have mennesker tæt på os selv, som ikke resonerer med os. Vi har jo vores frihed, så vi behøver ikke at omgive os med mennesker, som har en adfærd, der ikke resonerer med den, vi selv er. Vi er jo velkommen til at sige nej tak og gå en anden vej.
Men behøver vi at dømme det? Behøver vi at kalde det noget? Behøver vi at nedgøre andre mennesker, fordi de har en anden adfærd, end den vi selv synes, vi har? Og jeg siger ikke det her for at gøre nogen forkerte, og jeg siger ikke det her for at udskamme den ven, jeg sad sammen med. Jeg holder utrolig meget af ham. Jeg tager bare det her op som eksempel, fordi det minder mig om, hvad det er, der lever i mig, og hvad det er, jeg brænder for at give et udtryk. Hvad det er, jeg brænder for at give videre til verden. Altså jeg har det virkelig sådan her til morgen, når jeg tænker over den her episode, eller den her samtale. Så får jeg det sådan, at størst af alt er kærligheden. Og kærligheden dømmer ikke. Og det minder mig om, at jeg faktisk møder relativt mange mennesker, der bryster sig af at være i hjertet, og som har kærlighed som den største værdi eller vigtigste værdi for dem, samtidig med, at de har travlt med at dømme deres medmennesker. I min verden hænger det ikke sammen. Hvis du har travlt med at dømme, så har du ikke fundet vej ind i hjertet endnu. Og det fik mig faktisk til at søge. Da den her sætning kom op her til morgen, størst af alt af kærligheden, så fik jeg lyst til at søge på det, fordi det er jo fra Bibelen. Og så fandt jeg det her, jeg tror det er fra Paulus' brev til Korinterne, at det er ikke så vigtigt, og jeg er ikke religiøs, vil jeg bare lige sige med det samme, men jeg fik alligevel lyst til at læse det op, som der står om kærligheden, fordi jeg synes, der er så meget visdom i det. Og mit ønske er, at du som lytter eller seer vil se bort fra, at det egentlig kommer fra Bibelen, hvis du har modstand mod det, og bare lyt til ordene og bare mærke sandheden og visdommen i det. Men det lyder sådan her. Kærligheden er tålmodig. Kærligheden er mild. Kærligheden praler ikke og bilder sig ikke noget ind. Kærligheden gør intet usømmeligt. Den søger ikke sit eget. Den hisser sig ikke op. Og den bærer ikke nag. Kærligheden finder ikke sin glæde i uretten, men glæder sig ved sandheden. Kærligheden tåler alt. Den tror alt. Den håber alt, og den udholder alt. Ja. Det er virkelig nogle ord, som jeg mærker dybt inde i hjertet. Og jeg hæfter mig meget ved, at kærligheden glæder sig ved sandheden. Men hvad er sandheden? I forhold til det her eksempel, jeg har brugt i dag. Hvad er sandheden? Sandheden er, at vi er mennesker, alle sammen, på godt og ondt. Sandheden er, at vi som mennesker har et fuldstændig unikt udtryk og aftryk. Sandheden er, at vi alle sammen er et produkt af vores opvækst og alt, hvad vi har oplevet i vores liv. Sandheden er, at vi alle sammen gør vores bedste i hver eneste nu. Sandheden er,
At der er meget mere, der binder os sammen som mennesker. Der er mange flere lighedstræk, end der er forskelle. Så kan jeg vide, om vi kunne lære os selv at hæfte os ved alle lighederne. Og finde ind til den empati, der udspringer af, at vi er alle i samme båd. Vi er her som mennesker. Vi er her som de her uperfekte mennesker. Og vi navigerer det bedste, vi har lært i hver eneste øjeblik. Og det sidste, vi har brug for, det er, at andre mennesker render rundt og dømmer os. De fleste mennesker har i virkeligheden travlt med at dømme sig selv. Og min erfaring er, der er ikke rigtig noget, der vokser og gror, hvis det bliver mødt med hårde ord og med dom, og med kritik og med nedgørelse. Tværtimod, det der vokser, det er det, vi giver kærlighed. Så lad det være ordene for i dag. Tak fordi du så med.